alle sammen, og velkommen til den her video. Nu skal se Danmark, Portugal. Danmark, Portugal. Der er mange ting i den her kamp her, hvor vi kan nævne Portugals kvalitet. Jeg tror, det vigtigste for os i aften, det er, at vi selv rammer noget, og at vi selv lykkes med, når vi så får bold, og blive farlige og få givet Portugal nogle problemer. Selvfølgelig hæpper vi jo på Danmark. Og har vi Eriksen? Så skal I finde det for Ivan. Der var Rasmus Højlund i kort sekund. Schmeichel. En god ven. Ja. Ja, det her går perfekt. Perfekt. Nå, men det... Det vil jo også bare for det for den hashtag videoen. Ja, vi ses i næste video. Hej.